Tillykke med sejren, Signe. Tak. Anden halvleg af den forlængede spilletid, var den sjov at spille? Ja, det var også lidt nervepirrende. Ja, fordi du så den ude fra bænken. Og hvorfor var det, du så den ude fra bænken? Jeg fik gul kort. Hvad skete der? Jeg tog sparket ind. Der var en takling, hvor hun takler dig, og så gør du hvad ved hende? Sparker hende. Og det sker lidt for tæt på dommeren? Ja, han ser det ikke noget godt. Ja, til jer begge to? Ja. Så det betyder jo, at du ryger ud i resten af den forlængede spilletid. Yep. Men de nye regler gør, at du så gerne må sparke straffe. Mm. Hvordan har du det med, at du losser en modstander over benen, når det er dig, der anfører, der står fair play på din arm? Det er ikke så godt. Er det god stil? Nej, det er det ikke. Men jeg har temperament. Hun sparkede også mig, som vi kan se. Så er det i orden at sparke tilbage? Nej, men jeg kan jo ikke lade være. For du er simpelthen for hissig? Ja, ja.